Hej alle sammen. Hej og velkommen til den her lille video, som jeg har lavet og er i gang med lige nu. Nogle gange så får jeg sådan nogle mærkelige idéer, og en af de mærkelige idéer valgte jeg simpelthen at udføre i den her video. Jeg har længe tænkt, at jeg godt kunne tænke mig at prøve at gå hjem til mine forældre. Og jeg bor jo i Odense nu, og mine forældre de bor i der, hvor de altid har boet, i Holsted. Og hvis du gerne vil gå det stykke, så tager det 22 minutter, hvis du ikke... Så tager det 22 timer, hvis du ikke stopper op en eneste gang og går i et rask tempo. 22 timer, one line, one walk. Så jeg tænkte, hvordan fanden kan jeg gøre det lidt hurtigere? Jeg kunne tage toget. Det gad jeg bare ikke. Jeg kunne løbe. Bil. Det har jeg ikke. Så kunne jeg også cykle. Og det synes jeg faktisk virkede som en god idé. For det virkede ikke helt umuligt, men stadigvæk sindssygt hårdt. Lige siden jeg flyttede over den her lejlighed, er jeg nemlig begyndt at cykle helt vildt meget rundt. Og jeg elsker at cykle. Jeg elsker faktisk at cykle mere, end jeg elsker at gå, tror jeg. Ikke fordi, at jeg elsker nogen af delene faktisk. Jeg kan bare godt lide det. Men samtidig så tænkte jeg også, at det ville være lidt umuligt, fordi at jeg er sådan lidt... Down. Men lige pludselig så satte jeg mig i hovedet for, at det var bare det, der skulle ske. Og så tænkte jeg, at jeg kunne prøve at overraske mine forældre, fordi at det ville være lidt sjovere, hvis de ikke vidste, at jeg kom. Også mest fordi, at de nok heller ikke lige ville regne med, at jeg kom cyklende til Odense. Eller til Holsted, mener jeg. Fra Odense. Så dagen før, der ringte jeg lige til min brother. Altså min bror. Jeg ringte til Frederik og spurgte ham, om han havde lyst til at være med. Og så sagde han, jamen det kunne han egentlig godt. Så det gjorde vi. What? Hvad skete der lige ved med stemmen der? Godmorgen. Klokken den er 6:30 om morgenen. Og jeg sidder i sådan en her løbetrøje, fordi at jeg skal have luft. Rigtig meget luft til min krop, fordi at jeg skal ud og cykle i dag. I går der kom jeg simpelthen på en mega dum idé, men også bare sådan en idé, men spontan idé, hvor jeg bare lige pludselig har lyst til at gøre et eller andet, som jeg slet ikke lige 100% kunne holde til. Og den idé, det er simpelthen at cykle hjem til mine forældre, som bor i Holsted, og jeg bor i Odense. 112 km på en helt normal cykel. Og jeg luftede det ind til min lillebror, og han synes egentlig, det lød rimelig sjovt, så han tager med. Så jeg har tænkt mig sådan at tage hjem, overraske mine forældre. De ved slet ikke, at jeg har tænkt mig at gøre det. Og så, ja, så må vi se, hvad der sker. Jeg er træt. Jeg har lige mødtes med Frederik, og jeg har for første gang siden 3. klasse eller 4. klasse en cykelhjelm på. Safety first, ikke, Frederik? Ja. Du er godt klar over, hvad vi er i gang med at bevæge os ud, ikke? Jeg har ikke sovet hele natten. Nej, du har sovet en... Spænding, en time. En time. Jeg har sovet i 4 timer. Og mit ur har lige registreret en cykeltræning. Det kommer nok ikke til at ske. Eller det kommer nok til at ske lidt mere end det, ikke? Overvej på at se, jeg har forbrændt 100 kalorier ved at cykle 10 minutter. Ja. For overvej, hvor meget vi kommer til at forbrænde i dag. Ja, men jeg kan ikke rigtig... Jeg kan ikke komme heroppe nu. Nøj, den er gået i hele stykker. Hans forbrems virker ikke. Det her, det er min cykel. Det er bare sådan en total bycykel. Så cykler vi fandme! Vi er halvvejs. Åh, nøj. Bliver det hårdt? Ja, det tror jeg sgu. Jeg synes allerede, det er pisse hårdt. Ja, det er værkt, det er. Vi er ikke engang ude af Odense. Jeg ved ikke, man kan se det, men vi er fandme cyklet op og så en kæmpe bak. Det var den første kæmpe bak. Er det hårdt indtil videre? Ja. Shit, man, vi kan bare se din kæmpe bak bag os. Det er helt fuck. Frederik og mig, vi lige har fundet ud af på et skilt. Ja, der står den vej, vi skal med, er spærret. Så nu tager vi en omvej. Min GPS vil hele tiden have, at vi laver U-vendinger og skal tilbage og muligt, men det kan vi jo ikke. Oh, vores første pause. Man kan godt se, hvis man kigger på Frederik, hvordan det er at cykle. Jeg har allerede kigget på, hvor langt den cykler der. Kan vi godt. Ja, det her, den her op. 12 km. Vi har cyklet en time. Altså, der står 95 km tilbage. Så vi har cyklet... 16 km. Der var lige en dyttet efter, så han holder ind derhenne. Jeg ved, hvad fanden han vil. Men vi er snart i Åby. Det er i hvert fald pisse hårdt. Ja, vi har cyklet 24 km. En af grundene til, at jeg også vil det her. Bare sætte mig op på en cykel og så cykle. Det er mest fordi, at jeg gerne vil udfordre mig selv også. Og nogle gange så får jeg bare lyst til alle mulige mærkelige ting. Og så har jeg lukket min bror med for dag. Vi har lige ramt en massiv bak igen. Og kæft, den her kan jeg godt mærke, at nu begynder det altså også at blive fucking hårdt. Jeg er så glad for, at jeg har taget
allergipiller. Så er vi fandme nede med pause igen. Kan du begynde at mærke det, eller hvad, Frederik? 79 km hjemme. Hvad? 79 km hjemme. Det er rigtigt. Så er vi fandme, der kørt meget. Ja. Hvis der var 112, og vi har 79 hjemme. 32. 32? Sgu da også meget. Hvad synes du om det indtil videre? Det var godt. Vil du godt mærke det hårdt, ikke? Før det her har jeg gået sådan noget 10.000 skridt mindst om dagen. Og her den anden dag, det gik jeg 20. Og i går, der gik jeg også 10, plus jeg cyklede måske også 20 km i går. Det er helt, altså jeg rører mig så meget. Åh, oh, for helvede! Hestebrems! Ej, du har stukket af en hestebrems. Sådan en lille svin, der bider en. Men sådan, den bliver nok ikke med. For helvede, jeg skulle over det. Så er det. Så det er cirka 6 km til Middelfart. Men igen, det handler bare om at presse sig selv. Bare lade være med at tænke på, at der er langt, fordi så er der fandme først langt. Jeg sveder. Jamen, er du ved at være rimelig done? Nej, der er noget mere energi nu. Det er bare... Jeg havde skudt til, at vi nåede Middelfart, og så ville du nok tilbage. Vi er heller ikke i Middelfart endnu. Faktisk uden pis, da jeg vågnede i dag, havde jeg sat en alarm til klokken 6. Og da den ringede, der havde jeg glemt, hvad jeg skulle. Så var jeg sådan... Jeg gider ikke op-agtigt. Men Frederik, han er altså den, der har lavet den mest ekstreme. Han har kun sovet en time i nat, fordi han var så spændt. Yes, man. Det var lidt nemmere, hvis man havde sådan en elcykel, hva'? Middelfart! Så for helvede godt, og så er vi i Middelfart! Hold kæft, det her det er tilfredsstillende at nå et sted hen, man ikke lige havde regnet med, at man komme så hurtigt. Tiden går fandme over hurtigt, før man bare fokuserer på bare cykel, cykel, cykel. Og Lillebæltsbroen er deromme, kan man se. Sådan, man. Den der, den overhal, vi fandme. Hold kæft, for var den træls. Vi har 3,5 time tilbage at køre i, hvis vi kører lige ud lige nu. Så vi har kørt i 2,5 time. Status er rimelig nice faktisk. Altså det er ikke fordi, det er sindssygt hårdt. Det er bare strenge, og det er kun strenge ind i byen, fordi vi bliver ved med at stoppe op og alt muligt. Når vi kører en lille vej, så har man det der tempo hele tiden. Hvad siger du til det hele, Frederik? Ja, det er fandme hårdt. Ja, men hvad siger du til det? Kan du holde til det? Ja, det går lige. Altså mine hænder er lige så svedige. Når jeg holder på styr, så det er vand. Som man kan se her, så har vi altså kun 3,5 time tilbage. Og Lillebæltsbroen, den kommer her. Den gamle Lillebæltsbro. Og vi har cyklet vi er cirka halvvejs nu, Frederik. Nej, det er vi ikke. Nej, det er vi ikke. Så er Lillebæltsbroen derhen. Men nu er vi ved at være over broen her, så vi kan se alle husene her. Det er så dejligt. Vi er lige kørt forbi Tavlov. Vi er på vej mod Kolding. Begge mig og Frederiks ben, de ryster for hårdt. Kan du give en melding, Frederik? Jeg er presset. Det er fandme godt. Hvad siger du? Du har et nyt mål, siger du? Lige nu vil jeg bare gerne nå til Kolding. Men hvad gør du så, hvis du ikke kan være der? Der er toget, tror jeg. Hjem eller til Odense igen? Jamen. Til Holsted? Jamen, jeg ved sgu ikke helt. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør så. Vi skal lige holde cyklen her, fordi vi skal lige have noget mere vand. Jeg har sgu løbet tør. Hvad siger du til det, Frederik? Det er har du det ikke skidt? Det er ikke. Men det er fandme hårdt, mand. Jeg glæder mig bare til at få noget helt koldt vand igen. Så er der sat ned med nye forsyninger. Milkshack. Og noget lidt rap. Så skal vi have lidt af skrutten, jo. Så er vi på vej mod Kolding igen. Eller ikke igen, men nu er vi bare på vej mod Kolding. Helt forbi. Hvad? Jeg er helt på min blog lige nu. Har du opgivet din blog? Ja, okay. Nej. Meget chillende sti det her faktisk. Fortsæt i 1 km af Gefionvej. Okay. Så er vi fandme i Kolding. Ja. Se det krat ind med Kolding derhen. Vi er Kolding, brethren. Hvor fanden skal vi? Vi skal til venstre her, men hvordan kommer man over her? Jeg er sygt noob til det her. Hvad har du med, at vi er i Kolding, Frederik? Det er rart. Good old Kolding. Jeg gad godt at besøge Røgter, men det har vi simpelthen ikke tid til. Sværheds. Kolding, Kolding. Det eneste, jeg hader ved Kolding, det er simpelthen alle de skide bakker. Kæft, det er hårdt. Kører i første gear. Så er vi et godt stykke ud af Kolding. Men der er satme stadig mange bakker. Men der går forhåbentlig ikke så lang tid før, at det ikke er et problem mere. Men det er flot natur, der.
Hvad siger du til det, Frederik? Så er vi fandme i Lunderskov. Lunderskov station ligger faktisk bare lige dernede. Og vi har cirka en... Hvor langt er der fra Lunderskov hjem, Frederik? 30. 30 km. Det går fint. Det, man kan godt mærke, det er lidt presset. Hvad er status derhenne? Jeg ved simpelthen ikke. Jeg har det fucking varmt og hårdt. Det er også peak på vejret lige nu. Vi sidder lige i Store Anst. Lige ved siden af vejen. Får en lille filuris. Min y-is. Eller en af mine y-is. Hvor langt er det hjem, Frederik? 25 km. 25? Sygt! Så holder vi lige ind her ved vejen. Vi kan lige holde ind ved vejen lige for at strække benene lidt. Vi har 18 km tilbage. Så det vil cirka sige, at vi har kørt cirka 100 km. Hvad siger du til det? Jeg er også helt krullet, ja. Er du glad for, at du ikke tog toget? Ja, men altså... Ja, men der, jeg synes, der kan ske alt fra nu og hjem. Tror jeg også, det er så med mig. Vi har 12 km hjem. Det føles fandme som 50 lige nu. For satan. Hvad siger du? Jeg er ikke træt. Er vi ikke også smadret? Vi har 5,3 km tilbage. Så vi er i princippet i Holsted. Vi skal bare lige hjem til vores forældre. Men vi til gengæld også lige cyklet 107 km. Og været i gang siden klokken 7 i morges. Og klokken er 16. Shit. Så er vi ved at være ved vejs ende. Vi drejer ind mod Holsted officielt lige om 2 sekunder. Det bliver for sindssygt. Oh! We did it, ready. Holsted! Okay. For helvede, jeg har nu simpelthen prøvet noget lignende godt. For satan. Jeg er helt done. Jeg er helt færdig. Jeg kan ikke holde til det mere. Okay, det er helt åndssvagt. Det er helt surrealistisk. Vi var i Odense klokken 7 i morges. Og nu er vi her, og klokken den er 6:30 eller 4:30 om aftenen. Det er færdigt. Jeg gør det her. Ej, jeg gør det aldrig igen. Hold nu kæft, mand. Hvad fanden er I kommet hjem? Vi er cyklet. Er I cyklet hele vej? Ja. I er da totalt gale, Mathias. Hvor er mor hen? Jeg sidder her på trøjen. Hva? Ja. Det var sgu da hårdt. Hej. Vi har cyklet 112 km. Fanden, man har haft mange pauser her. Åh, oh, semi. Det er ondt i røv. Jo. Shit, man. Og du har fået cyklet hjem. Ja. Ej, det var sæt med heldig, hvad jeg har sovet 1 time i nat. Hvorfor har du sovet med? Fordi jeg var så spændt på i dag. Jeg var fuldstændig færdig lige før vi nåede. Havde du regnet med det, hva'? Nej, det havde jeg sgu. Nej, så ude af, hva'? Vi havde jo snakket om, at vi ville gå hjem. Ja, det tog for lang tid. Ej, jeg troede ikke, jeg skulle klare det. Jeg tror, jeg skal have lidt chips. Ja, fandme. Jeg har aldrig nogensinde i hele mit liv oplevet noget så hårdt, som jeg havde på den tur. Jeg var seriøst ved at knække sammen. Altså, de sidste 10 km var de hårdeste af dem alle sammen. Hold kæft, hvor var jeg træt. Jeg var totalt done, og jeg havde bare lyst til at bare sige, ved du hvad, jeg ringer til far. Jeg snakker til Frederik der. Frederik, jeg ringer til far. Og så beder jeg ham fandme om at køre de 10 km og hente os. Men det gjorde jeg ikke. Det hele gik op i hovedet, og jeg tror simpelthen med et mindset, der kan du rigtig mange ting. Man kan sammenligne det lidt med dengang, jeg lavede en video her i januar omkring mit vægttab, hvor jeg lige pludselig bare tænkte, ved du hvad, jeg har ikke lyst til at drikke alkohol hele det her år, fordi at det tænker jeg vil være rimelig godt for det første. Og også bare sådan, hvorfor ikke? Men der havde jeg virkelig bare et mindset med, at jeg ikke havde lyst til at gøre det, og lyst til at udfordre mig selv. Og jeg tror virkelig, det er virkelig vigtigt nogle gange at lige mærke efter og sige, hey, er jeg komfortabel med det her? Nej, det er jeg ikke rigtig.
med noget. Og der tror jeg nemlig, at det er rigtig vigtigt at ligesom prøve at udfordre sig selv og prøve sine egne grænser af. Hold kæft, jeg kan love jer for, at jeg fik prøvet mine grænser af. Især med min lår. Især med min lår og min ben, fordi kæft, jeg er godt nok, jeg er stadigvæk sådan lidt smadret efter den tur, og det er et par dage siden nu. Jeg kan anbefale alle at tage ud på sådan en tur og ligesom prøve at mærke, at man faktisk lever. For shit, mand, det var hårdt. Jeg tror bare, hele mit mindset var bare sådan fokuseret på, at jeg ville se min forældres reaktion til, at vi lige pludselig bare troppe op med cykelhjelm på og bare sådan lidt, jamen hvad så? Faktisk hej med jer. Det var sgu det hele værd, fordi det glemmer sgu ikke min fars ansigt, da han ser os første gang. Han vidste ikke engang, det var os. Han havde jo ikke regnet med, at vi lige pludselig bare var på cykel. Men ja, det var en oplevelse, og jeg er virkelig glad for, at jeg har gjort det. Jeg kunne sagtens finde på at gøre det igen. Nu ved jeg i hvert fald, at i Kolding, der er der nogle ret træls bakker. Men vi ses alle sammen. Kan jeg hygge jer rigtig meget, indtil vi ses i næste video. Husk at følge mig på Instagram. Tjek min gaming-kanal ud nede i beskrivelsen. Og ja, I kender rutinen. Hop videre til næste vid. Vi ses. Pat.